Det har vi altså også. Ja, ja, men er det for dårligt, de ikke har styr på? Ja. Det kan jeg over der på også. Ja, det er altså noget. Nå, nu skal vi smile. Vi er på. Vi er på live. Ja, så. Vi skal fylde ind. Vi må tage det bag. Vi tager det sådan en rejse. Ja, kom bare så. Ha! Råsbød. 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 Med nogle taler. Byen. En by med et meget højt serviceniveau. En uddannelsesby, hvor mange unge mennesker uddanner sig inden for forskellige områder. Kontoret er lukket. Du fremstår jo her ved din 25 års jubilæum som en politisk gigant. Det vil sige ikke bare i Ishøj, så folk kan stole på et meget medfølgende menneske. Du ved, hvad folk stiller har krav til tilværelsen, og så er du i stand til at indfri det vedrørende bymyser. Perfekt i din 10-årige der. Jeg siger mange tak for din indsats. Elsa, kan du meget gerne sige dig? Elsa? Det er sådan, at når jeg er færdig med en maleri, for at være sikker på, at maleri er altid nogen chance, de er. Så jeg tror, hun har været meget glad, og derfor jeg siger tak til dig, fordi du har sat den sidste mulighed, fordi jeg har arbejdet mange år her. Men tak for, I har kigget på mig og siger, at du skal lave det. Ja, så bliver der en lille pause inden næste taler. Kommer og værsgo og tag for. Billedet her, Morten. TV Ishøj, må jeg godt lave et interview med dig? Ja, det kan du. Det er godt, du skal lige stå foran billedet. Ja, skal han ikke lidt mere ind? Ja. Sådan. Og lidt mere fremad måske. Sådan. Det er godt. Det er godt, vi snakker med dig om, det er, hvordan det har været at male Per Madsen, om du har kunnet få ham til at sidde roligt længe nok og sådan noget. Du ved godt, at jeg har arbejdet her i ungdomsskoler her i omkring i 15 år, ikke? Ja. Og jeg kendte Per. Så jeg siger værsgo. Ja. Det er jo et flot maleri, du har lavet af borgmester Per Madsen her i anledning af hans 25 års jubilæum. Men han ser forbavsende rolig ud på billedet, og jeg kunne godt lide at vide, hvordan er det lykkedes dig at få Per Madsen til at sidde stille så længe, som det tager at male et billede? Ja, det drejer sig om, hvis man kender den personer, som man kan male, så er ikke nogen problemer at have
en periode, hvor for eksempel som han har været en, omkring halvandet timer og sidder stille og roligt. En gang imellem så falder han i søvn, men det betyder ikke noget. Den vigtigste er, at et portræt er, at han er stille og roligt sidder og laver det en pause. Vi har arbejdet mange gange 2-3 timer, men vi har lavet 2-3 pauser, en kop af kaffe eller sådan noget. Og det er meget vigtigt, at en patient eller en model falder ikke i søvn eller bliver træt, fordi det skifter hele karakteren i ansigtet. Det vitale på et billede er, at et billede må ikke være i fotografier, men at et billede skal være en impuls, en sjæling, en elastiske ting, som binder kunstner frihed ud fra selve fotografier. I dag, uheldigvis, man bruger meget fotografier til portræt. Og man kan sige, at det er fantastiske arbejder, hænders arbejder, som i gamle dage, men at den kunstneriske indtryk er væk. Og derfor, jeg har aldrig tilladt mig at lave et portræt efter fotografier, kun hvis en person er død. Men når man som kunstner selv tilfreds med et billede, fordi man må jo kunne arbejde på sådan et billede i det uendelige? Nej, jeg har en måde at, på den første, når man laver et portræt, så skal man være meget enig i portræt. Vi har en stor tradition i Spanien, hvor man har en education i kunstens krise at lave et portræt. Hvis man hjælper sig på et fotografi, bliver man kasser. Fordi det ser anmelder sig, ser pludselig, at det mangler nogle atmosfæriske ting. Og det har ikke i fotografier, men det har i model, som har siddet stille og roligt. Men du har fået noget, kan jeg forstå, noget hjælp undervejs, hvor Else Madsen har været hen og bedømt billedet en gang imellem og givet sin kommentar med. Jo, nej, hun har været kun en gang, og så er fru Elsa. Hun har været kun en gang, fordi jeg vil ikke involvere så meget i en anden person i selve billeder, fordi det resultat kunne være katastrofalt. Fordi måske en anden person har en anden mening. Jeg gør sådan, at når jeg bliver færdig med et portræt, så laver jeg lidt festivitas. For eksempel, som man har lavet her, de hans kone. Det kan være en direktør, det kan være andre. Og så inviterer jeg hende, ligesom med champagne eller nogen ting, og så skal hun sige ærligt, hvad hun så på den billede af sin mand. Hvis hun siger, at det er noget, øjne har det ikke godt, eller måne har det ikke godt, så er det meget godt at arbejde, genarbejde lige smule mere. På den måde er, jeg tror, er en af de vigtigste, at hele familien er tilfreds med portræt, fordi hver individ har en bestemt måde at kigge på portræt. Og i portræt er det mere usædvanlige, det mere triste ting, at en kunstner skal lave, fordi der er masser af kritik altid om portræt. Nå, ser på Bermasse på en måde, og en anden ser på Bermasse på en anden. Jeg har den fornemmelse, når jeg melder i portræt af lille barn, så ser jeg nogle ting, som mor har sat sit aldrig. Og derfor det er meget vigtigt, at en af familien kommer og siger, værsgo. Hvor mange timer sådan cirka har du været, fra du startede, til du var færdig med det? Normalt et portræt er den der grænse her, med hænderne og det hele, fordi en hånd har så store arbejder som hele ansigtet. Normalt laver jeg den der på en uge, hvis han er hver dag. Men da jeg vidste godt, vi begyndte sidste år, at det var tid nok, så har jeg stille og roligt, måske vi har arbejdet måske 11 gange eller sådan nogle ting, ikke? Fordi jeg vidste godt, det var tid nok. Men er normalt en uge, så er jeg færdig. Men så skal være i hele uge, så til position der, stille og roligt. Ikke? Og er en ting, som er forfærdelig til en portræt, er, når en portræt er i halvvej, så pludselig forsvinder den model. Så kommer